Ej, hvor er han hurtig. En duel. Nej. Hvem vinder den? De gør sejrene. Var det dem, der blev knækket her? Tantovi og Martin Lander siger, at de går til ophold med 11-5, og sikke en vigtig duel. Og sikke en duel. Der viser de altså niveauet. Lidt det samme, vi så i går, hvor der også blev lukket op for godteposen i tredje afgørende sæt. Nogle helt vanvittige dueller, vi havde. Hvis der er nogen, der ikke var så med i går, der sidder derude og følger med i dag, så hop ind på vores Facebook-side Mere 4, eller også hop ind på vores website tv2sport.dk, der ligger et klip fra en lige så vanvittig duel til den her. Måske endda endnu vildere, for den blev altså afsluttet med en opstilling bag om ryggen fra Su Chen, kineseren, imod indoneserne i går. Det er noget, der er værd at se i hvert fald. En bold, et klip, som altså ligger inde på vores website tv2sport.dk. Vi har altså også linket til den inde på vores Facebook-side Mere 4, hvis I missede den i går. Ja, det var lige før den her var mere, men den der i går, den blev sluttet på en helt fænomenal måde, ikke? Så, og det var det, der gjorde den exceptionel.